Yes. Hvad så derude i dag, der er der rewards, fordi det er jo blevet torsdag, gutter, og det betyder, at vi har rewards. Jeg ved ikke lige, hvad jeg fik til Vision Rivals faktisk i dag, eller i denne uge. Håber virkelig, det var rang 3. Var det det? Ej, det kan jeg fandme ikke huske, om det her er rang 3. Tænker vi til untradable for jeres skyld, gutter. For content. Alt for content, ikke? Okay, lad os lige se. Var det rang 3? Nej, det var det fandme ikke. Det var rang 4. Hvad? Okay, hvad havde jeg fået i rang 3? Ja, det er lige meget. Fuck det. Får alligevel ikke en skid i det der. Food Champions, så fik jeg så lidt, gutter. Dårligste weekend nogensinde. Nogensinde. Altså sådan, nogensinde. Okay, så det her er nogle rimelig ringe pakker, man får, men ja, det er der ikke så meget at gøre ved. Jeg tænker bare, at vi laver en nosepack her og håber på en af de gode gutter her, for en gangs skyld. Kun det, gutter. Kun det. Kun det, kun det, kun det. Jeg fatter ikke, hvordan man faktisk kan få gode spillere, når det er, man, når det er, man åbner. Okay, ham kan jeg faktisk godt bruge på holdet, gutter. Gutterne. Gutterne, mand. Ja, tak. Ham tror jeg faktisk godt, jeg kan bruge. Endelig. Det er første gang, jeg kan bruge en. Ej, ud af at kunne falde, men gutterne. Jeg skulle lige til at sætte ham den. Hvor fanden er han? Der, skulle. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg ikke har ham med en. Ham med Tello. Han er ret OP. Kun det i stedet for Gomes, og så bum bum. Gutter, det ser altså også varmt ud. Jeg tror virkelig, at ham her kun det er god, fordi der er jo mange af jer derude, i hvert fald ved jeg, der har ham her i Road to the Final. Og det er sådan rimelig varmt, det kort. Så ja, nu ser vi lige, om ja, det kigger jeg lige på efter kampen. Også hvad han skal have, chemistry style og sådan noget. Nu er det tilbage til pakåbningen her. Vi har 50k liggende, så det må vi gerne få op på i hvert fald over 100k. Nu ved jeg så ikke lige. Okay, den her, den er fra. Og nu ved jeg selvfølgelig ikke, hvad der er fra Food Champions. Jeg tror, det var de her to her. Og så. Ja, og så det her for. For ja, for Division. Så tænker jeg egentlig bare, at vi starter med de her to, og så går vi over til de her, og så tager vi den her og den der. Eller. Omvendt, ja. Så vi starter med sjældne Electrum spillerpakkerne. Ja, seks pakker her. Lad os se, om vi ikke kan få noget grineren i nogen af dem. Okay, der er det der. Hvad hedder det overhovedet? Libertadores eller sådan noget. Libertadores. Faktisk ingen af dem, hvad det hedder. Aldrig kunne finde ud af det. Der var heller ikke noget specielt i det. Paulsen var der. Gal et hår, gutter. Gal et hår. Ægte fransk hår. Han har smøghåret med. Okay, vi fik alligevel en info, om det havde jeg ikke engang set. Fuck, han er stærk. Holy shit, mand. Okay. Ja, ellers så fik vi ikke rigtig noget. Vi kan lige bytte alle de her med om. Og okay, ham har vi så allerede. Chan har. Okay, jeg har næsten alt i untradable, så. Så det er ikke så godt. Og så har vi. Eller det er ikke fordi jeg prøver at få så mange coins. Jeg prøver egentlig bare at se om jeg kan få fyldt min klub lidt op. Fordi på stream laver vi rimelig mange pakker. Så det er sådan lidt. Vi laver mange pakker og vi laver mange andre ting. Altså mange player picks og sådan noget. Så vi får en spiller for Colo Colo. Så jeg skal lige have fyldt klubben lidt op. Det er egentlig bare det min reward skal ud på. Og så selvfølgelig se om jeg ikke kan pakke noget sygt. Det kunne være vildt med noget insane. Jeg tror godt, at man går for noget, fordi der er den der Italien Liga, jeg skal se der. Bad it. Okay, vi får alligevel Paulinho den her pakke, så det er faktisk fint nok. Ham har vi også. Nå, så tager vi de to megapakker her. Jeg håber, at de her to de er untradable, og den her, det der er untradable. Nu må vi lige se. Jeg tror, det er sådan, I er de plejer at sætte det op. Så lad os se, der er ikke Walker din første, der er heller ikke Boards, der er det der igen. Oh my god, vi får det bare i hver pakke, eller hvad? Det
Det kan også være en pakkeåbning, hvor vi får det i alle pakker. Og vi får en masse spillere, der kan jeg lide, det kan jeg lide. En skygge. Hakuna, og vi får alligevel bort. Altså, hvorfor kommer han ikke frem? Det er jo mega nødvendigt, og så skal vi endda også discard ham. Hov. Skal lige have den der med. Altså. Nå, vi laver en nose pack no look, gutter. Nose pack no look. Kigger ikke. Lad os lige håbe på, i hvert fald et bort den gang. I hvert fald en walker måske. Please, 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 please. Der er ikke noget som helst, den der bare kan høre allerede. Ja, okay. Perfekt. 81 rated. Ej, gutter. Gutter, gutter, gutter. Det her kunne muligvis være nogle virkelig dårlige rewards. Hvad er det her? Please vær en guldpak. Ja, tak. Okay. Så er der mindst en lille chance mere. Vi skal lige se alt det til klubben. Okay, der er mange kort der. Okay, okay, okay. Bruno Pérez, ham burde jeg også, ja, det kan jeg godt huske, jeg pakkede ham. Eller i hvert fald fik ham. Okay, jeg tænker, nå, vi har lige en guldpakke. Den åbner lige hurtigt. Hurtigt, hurtigt, hurtigt. Lad os lige få en walk. Nej. Dog ikke, men det havde været fedt. Det havde været virkelig fedt, hvis jeg kunne få en. Nå, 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 nå. Og Bonna, yndlingsspilleren, gutter. Yndlingsspilleren. Yndlingsspilleren. Sådan, mand. Okay. Jeg tænker, vi tager en premium jumbo guldspiller. Hvad står der her? Dobbelt så stor som en premium spiller guldpakke med en... Okay, så det her det er faktisk... Er det bedre end en 45k pakke? Det er det jo. Det er jo meget bedre end en 45k pakke. Okay, der er 7 sjældne i. Okay, den er faktisk udmærket, den her premium jumbo guldspillerpakke. Fordi den er bedre end en 45k pakke, så det vil jo sige, at den er en... Måske en 47k pakke, fordi der er en rare mere i, eller sådan noget. Så, yes, vi prøver. Jeg laver no look, gutter, no look. Please, EA, please. Please. Der er ingenting i, hvad sker der? Hvad sker der, for jeg ikke engang kan høre et board, mand? Ej, hvor er det plat. Hvor er det mega plat, EA. Kan der være 4 rares her? Shit, der er mange spillere i. Det er okay, man burde komme og søge lidt noget mere. Det er faktisk nogle vilde packs, det der. Eller, ja, det er det jo så ikke, for der er ikke noget i dem, åbenbart. Men, nå, vi skal lige have det dårlige luck væk, gutter. Vi skal lige have det dårlige luck væk. Så vi tager lige en bronzepakke her. Så skipper vi den. Det vil så sige, at... Hold da op, han ved bare, at der bliver noget godt i den næste pakke med. Så... Nu åbner vi den. Nose pack, no look, gutter. Come on, come fucking on. Please, vær nu et board. Nej, nej. Okay, det her, det kunne måske redde den i starten af FIFA. Men ved hvor vi er nu, gutter? Vi er rimelig langt inde i FIFAs proces her. Ej, hvor det ringe. Vi får engang et board i 7 pakker. Eller jo, det gør vi, men ikke et, der kommer frem. Okay, hvad går han for? 5k eller sådan noget. Jamen, det er jo helt håbløst, det her. Det er det jo. Det er jo helt håbløst. Anker. Altså, i det mindste kunne playerpicksene redde lidt den her gang. Ja, vi alligevel fik kun det. Men så heller ikke mere end det, altså. Vi får jo absolut ingenting i rewards den her gang. Absolut ingenting. Altså. Bruh. Nå, lad os se om vi ikke kan lave et eller andet opgradering eller sådan noget. Jeg tror det ikke, men lad os nu se. Politano er kommet ud. Varmt kort, gutter, varmt kort. Det her, det kan jeg godt foreslå. Wan-Bissaka, det er bare lidt dyrt, og han er ikke særlig god. I kan se, springstyrke 70, hovedstød 70, og han er 1,83, så... Altså, han ville være fint nok centerback, hvis han havde mere i springstyrke med i hovedstød. Så har han været OP, sådan virkelig. Men ellers så er man jo lidt fucked, hvis den kommer ned med ham. Vi har faktisk en megapack, vi lige laver. Bare lige for at redde den her packåbning, forhåbentlig. Og så ellers så... yes, hvad var det, jeg ville se? Jeg ville se, om jeg kunne lave sådan en her. Lad os lige se, hvor mange... Er det ikke 5, man skal bruge? Jo, lad os lige se, om vi kan få skrabet 5 sammen her.
Om vi har 5, eller hvor mange vi har. Vi har 1, 2, 3, 4, 5. Okay, vi har 6 her. Men jeg gider ikke lige at bruge ham med at kunne det, tror jeg. Det tror jeg sgu ikke, jeg gør. Desværre, gutter, det må blive næste pakkeåbning. Det bliver næste gang i min rewards. Der kommer der sådan en opgradering her. Så nu skal vi lige have lavet noget, en 35k pakke. Det burde meget gerne tage 2 sekunder, ellers så klipper jeg lige. Ellers så klipper vi lige. Liga er max 4. Spiller for samme nation. Okay, så det vil bare sige, at det skal være én liga, kan vi godt tage. Så vi tager bare en La Liga. Der har rigtig mange spillere. Yes, sir. Der, og så kører vi højre back, der kører vi Apa, og så kører vi ham der, nej det gør vi ikke. Vi kører ham der, og så kører vi Mandy. Og så venstre back, der kører vi Escudero eller andet, og så kører vi Correa. Kører vi Mitchell. Og ham der. Og vent, hvad skete der nu? What? Okay, jeg er forvirret. Så kører vi. Vent, har vi ikke for mange spanske? Jo, nu har vi for mange spanske. Okay, vi skal have en, der ikke er fra Spanien her. Mariano. Nej, vi kan tage ham der. Unal. Og Suarez. Så vi tager lige en anden, der ikke er fra Spanien her. Ikke spansk. Conduct bliver ikke spændt, men han er måske lige overdrevet nok at bruge en Champions League spiller. Bum. Spiller for samme klub minimum 3. Okay, hvor er det jeg har to henne? Det er Atletico. Har vi en med for Atletico? Som ikke er fra Spanien. Vi tager os bare. Ej, vi tager sgu Conduct bliver. Ved I hvad? Ved I hvad? Bum. Gud, og så er der lige en mega pakke her, som lige kan forhåbentlig redde pakkeåbningen her. Please, please, please. Lad os nu se. Vi laver en helt normal pakke, og så kigger vi den her gang. Vi kigger. Jeg vil gerne se den morgen. Nope. Okay, der er bort, gutter. Der er bort. Kom nu. Fransk. Tysk. CM. Gündogan. Ah. Gutter, det er sgu ikke lige helt fint, eller det er egentlig fint nok. I det mindste får vi da et board. En af vores eneste boards her. For en UCL spiller. Og så ellers ikke rigtig noget. Please ikke være untradeable. Oh my god. Jeg skal altid kviksælge 83 rated. Og 80 rated. Og ikke ham der selvfølgelig. Kan vi lige tage 30 coins for ham, eller det der hold, mener jeg. Så yes. Nu vil jeg egentlig bare lige finde ud af, hvordan vi kan bruge ham af kun det her. Og så vil jeg egentlig bare sige tak, fordi I så med. Det var alt for den her pakkeåbning. Håber I vil se vores to andre rewards videoer, der kommer. Det er Philips, og så er det Jakobs, vi har fået lov at åbne den her uge. Så tusind tak til Jakob for det. Yes, ind og se den. Så ja, tak fordi I så med. Det var alt for den her gang. Ses næste gang. Hej hej.